Hey folkens, hvad så der? Hey folkens! Lasse med hatten her, og hvad i dag... Hvad så der, Robin i? Og kedlen her! Robin og Samrita, de er en uhyre grim baby. Nej, vi er smukke. Nej, I Nej, er grimme. Jeg er fantastisk. Vi modeller. Nej. Nej. Babymodeller. Jeg er lige det, du altid har ønsket dig. Farmand. Jeg er... Din, jeg er din søn. Ja, det håber jeg kraftigt med, du... For helvede, mand. Så reverse Star Wars. Ja, ja, ja. Altså, det er pissefedt, det her. Prøv at se, nu begynder vi i det mindste sådan at kende spillet en lille bit. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde mig selv. Jeg kan ikke finde mig selv, farmand. Skat, har du set vores søn? Fordi det har jeg heller ikke. Nå, okay, du moren, der mangler, eller hvad? Ja. Som først kommer hjem sent. Jeg kommer først hjem klokken 4. Nej, men helt seriøst, hvor f*** hen din retard? Det ved jeg ikke. Jeg er allerede. Nej, men seriøst, hvor gemmer du det hen? Jeg er bange for, at det er, at du gør et eller andet, du ikke burde. Noget, jeg ikke burde. Noget, jeg skulle gøre. Noget, du skulle gøre. Du tager ikke bad uden mig, vel? Nej, det gør du ikke. Nej, det kan jeg aldrig finde på. Aldrig uden sin far. aldrig uden far, mand. Du har ikke gået op og fundet dildoen, har du vel? Nej, ikke far. Det var en rubber ting. En rubber ting? Ikke en dildo. Nej, seriøst, jeg er bange for, at du har et eller andet, der du ikke burde, og så der du er ved at sådan forpiste lige nu, eller forrådende, eller... Det er måske lige lovligt sådan... Vildt. For piste. Lige lovligt vildt at sige, når det er, at du er en baby, og der er du stadigvæk levende, og der er du forrådner. Nej, seriøst, hvor fanden er du henne? Gemmer du dig i tøjboksen? Det gør du ikke engang. Er du, gået, du er ikke gået ud af hoveddøren. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Gemmer du dig ovenpå, eller sådan noget? Robin? Åh, der er ikke noget sjovt ind på værelset. Nej, der er kun en dildo, du skal hente den til dig. Okay, jeg henter den lige til dig. Det må du meget gerne. Du går bare i forkøbet. Hent den. Ej, du har allerede selv prøvet at finde den. Nej, det er jo, du har. Du åbner bare den nederste skuffe i stedet for nøse. Ved du, nu kommer dildoen kraftedeme, og jeg tænker mig at slå dig med den. Fuck, nej. Ja, det skulle jeg da tænke på, før du var en idiot. Så værsgo, værsgo. Nej, kom her, kom her, tag den. Tag den som en mand. Det lyder bare underligt. Far, du er så led. Du har bare sat ting op på øverste hylde. Ja, selvfølgelig har jeg det. Hvad sker der lige for døren? Nej, lad være med det. Nej, du skal ikke tage bad uden mig. Jeg vil have et bad. Jeg er glad med, hvad du vil, din lille... Nej, lad nu være, for helvede. Har du taget min lok? Hvad laver du? Det er min lås. Nej, hvorfor har du taget den? Du er døende. Søn, du er døende. Tag en banan. Altså, tag en banan for helvede. Nej, jeg gider ikke have en banan. Jamen, ud af alle mennesker, Robin, så er jeg rimelig sikker på, at du godt vil have en banan. Nej, det er du må godt få lov til at gemme dig den, hvis der du har lyst. Altså, see if I care. Okay. Er du døende? Er du? Nej, far, jeg har det helt fint. Du er døende. For helvede, din lille lort. Hvorfor siger du ikke, du har det dårligt? Der musik der. Ja, det her musik her, det er værd. Hvorfor du lukket alle? Det er fordi, da jeg ved, at du er en lille lort, der er der for... Derfor. Far, du er så led! Jeg gider ikke dit pis. Jeg har en kniv, okay? Ja, formand, du giver mig den respekt, jeg fortjener. Nej, farlig baby. Hvad har du tænkt dig at gøre? Farmand, nu giver du mig min respekt, okay? Daddy wins. Ja, tak! Døm ikke ned! Hvem er din farmand, Robin? Hvem er din farmand? Hey, har du set, jeg har sådan et bald spot om bag på hovedet? Hvem er din farmand? Det er i hvert fald ikke dig! Shololo, jeg er en hammer! Jamen ved du hvad, fint, så prøver vi bare en ny runde, så prøver du at være farmand. Det der var så dumt, fordi jeg brugte så meget tid op ovenpå, da du bare fået låst alt. Ja, ja, jeg ved det, jeg er fucking nice, ikke? Altså, vi spiller en sang, far. Lad være, far. Ved du hvad? Nej, okay, det var slet ikke som om, det var, jeg havde tænkt mig at drikke den der sæbe der. F*** dig. Du tænker fandme også bare kun på dig selv. Se, mit navn det er Robin. Nu skal jeg drikke sæbe. Meget flad, Nej,
Du må ikke gå derind. Du tænker aldrig nogensinde på andre end dig selv. Man kan jo ikke fjerne batterierne! Nej, det var ærgerligt. Nej, det er ærgerligt. Hey, du havde ikke tænkt at drikke den der blis, der havde du? No. Nej, det synes jeg, du måtte godt få. Nå, okay, mange tak. Det var pænt, der. Hey far, ved du hvad der rimer på banan? Jeg ved ikke. Ved du hvad der rimer på på flæbe? Dæbe. Sæbe, dæbe. Ja, nej, det der det bleach. Du skal ikke tage bleach. Det der det sæbe. Ved du hvad der rimer på fakkel? Nå, den tog du allerede fra mig. Det er dig, din stakkel. Nej, det var gaffel for helvede. Hvorfor smider du kniven oven på bordet? For helvede, hvor du... Gå væk, far! Du begynder lige en kajkage igen. Sønneke, du ligner en kajkage. Du skal lære at styre dig. Peter, du skal lige lade være med at kajkage-shame mig, okay? Er det fattet? For helvede, mand. Jeg med en baby i 2015. Jeg troede fandme, at det var, at jeg havde bedre vilkår end det her. Smid du lige pillerne ind i ovnen, din... Oh my god. For helvede, mand. Jeg lever med idioter. Oh my god. Hey far, hvad tror du der sker når jeg putter den ind i stikkontakten? Det ved jeg ikke, Sønneke. You dropped the fork. Dig. You dropped the fork. For helvede. Det er meget flabet baby. Nå, men jeg er. Altså. Du er i fasen. Jeg er i the zone. Sønneke. Ja? Du kan bare lege med den der gaffel alt det du vil. Okay. Nej, for helvede mand, du har puttet de der sockets der i. Fint, det er fint. You dropped the fork. Så giv mig gaflen i det mindste, hvis du siger, at jeg må. Så giv mig gaflen. Så giv mig gaflen. Se om du er hot. Det er du ikke. Hvor blev du af? Det ved jeg ikke. Hvor er du henne, Sønneke? Nej, ved du hvad? Når du kommer hjem, så får jeg din mor til at straffe dig for at have rodet så meget op i køkkenet. Nej, for helvede, du også puttet en herude. Der, du har kraftigt også tænkt på alle ting, din... Ej, der er heller ikke nogen herom. For helvede, man. Kan jeg ikke drukne mig selv toilettet eller andet? Det prøver jeg. Kan jeg det? Nej? Jo? Måske? Hej, far. Hej, Sønneke. Kan du ikke bukke dig ned? Hvad laver... Nej, far. Far, jeg kan ikke komme ud, far. Far, ja, hvad skal der med den der gaffel, hva'? Jeg ved ikke, hvad bruger man normalt en gaffel til. F***ing spis med den, din idiot! For helvede, mand. Jeg bor kraftedeme sammen med idioter, gør jeg. Ja, det har jeg også lagt mærke til. Jeg er sygt sulten. Har du ikke noget til mig, der ikke er frugt og grønt? Nej, jeg har svært faktisk ikke så meget lige nu. Det... Ej, der er skrald. Det er helt okay. Jeg servicerer bare mig selv. Sønneke? Ja? Det er skrald, det er, ikke? Ja. Du brækker dig lige nu. Nej. Du kaster op lige nu. Nej. Jo. Nej. Det var den der tving mig. Tving mig til at gøre det, farmand. Hvor er der noget til at give dig mad med? Du må nok hellere skynde dig, farmand. Jeg er døende. Farmand, jeg er døende. Sønneke? Nej, farmand. Kom her. Nej, far, kvæk. Sådan der, du har fået nogle piller. Far, det var godt. Var det ikke bare dejligt far, med de piller? Jeg gider ikke dit pis. Jeg skal kraftedeme give dig piller. Skal... Yeah! Nej! Ja! Okay, rematch. Det er fint. Ser vi om det er, du er en bedre baby, end jeg er. Fordi du er en lille lort, er du. Målet med spillet at blive til en kajkage. Ja. Hvor er du, baby? Ja, spil en sang. Spil en sang, din lille... Farman. Spil en sang! Farman, jeg vil gerne være en kajkage. Jeg er ligeglad med, hvad det er, du vil være. Om det er, du vil være brandmand, eller om det er, du vil være politimand, eller om det er, du vil være retard for all that matters, eller YouTuber. Vil du være YouTuber? Åh, sick burn. Oh my god. Lasse sagde det først. I hørte det. Jeg hørte det her. Hvad? Far, man er usynlig. Far, man er som helt sindssyg. Lad være med at tage batterierne i din... For helvede. Snak. F***ing kaj kage. Eller den er du med, baby, hvis jeg ikke stopper dig. Skal du have frugt? Vil du have en banan? Du får åbenbart en skål i stedet for, hvis det er, at alting går efter min planlægning lige nu. Nej. Stem, baby. Giv mig! Stem, baby. Giv mig den igen! Jeg vil have den! Far, du dum! Ja, ved du, nogle gange der får man ikke det, som det er, man ønsker så. Og der, nu har du det meget bedre. Du kan ikke spise en tallerken. Hvorfor bliver ved med at prøve at give dig en? Altså, hvad laver du? Prøver du at gemme dig inde i skabet? Farman! Ja? Farman! Hvad? Hvad?
Hvad skete der? Jeg hader dig. Det blev både til en kajka og sidder fast i skabet. Nej, de ben de er bare blevet amputeret. Ja, fordi jeg tror jeg er en Barbie-duk eller sådan noget. Ej, hvad fanden snakker du omkring? De ben er blevet amputeret. Det skulle da resten af kroppen, der er blevet amputeret, hvis der er noget som helst, der er blevet fjernet. Jeg hader dig. Lad mig vise dig, hvordan man er en god baby. Dræbte du bare dig selv? Bruger du poisoning, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg kan tænke mig sådan. Nu gemmer jeg mig. Okay. Sønneke. Okay, Sønneke. Nej. Du er baby. Ja, jeg er en meget moden baby, ikke? Så, ikke noget til dig deroppe. Bare lege med. Skal vi danse? Formel baby. Skal vi danse? Nej, fuck nu af. Hvor er du nørd for? Det er fint. Jeg prøver at holde mig rolig. Så må jeg bare finde ting og sager et andet sted. Hvad? Kan du også slås til? Jeg hader dig. Hold kæft, jeg håber du får AIDS. Tønneke, det er ikke en særlig... Hvorfor kunne du ikke have adopteret sted for? Men nej, du skulle bare absolut hygge dig med mor uden kardonger. Det er helt fint. Nej, men det må du sgu undskylde. Ja, det må du fange. Kardonger, ja. Hvor blev Sønneke af? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke engang selv, hvor jeg er henne. Du kan heller ikke finde dig selv. Du ved godt, hvor du er. Nej. Ja, hvor du gør. For helvede, mand. Jeg har jo ingen muligheder lige nu. Du har ødelagt alt for mig. Du har ødelagt alle mine planer. Du har ødelagt alle mine planer. Jeg kunne være sluppet sted med det. Jeg kunne være sluppet sted med det, hvis det var fordi, du har en... Hvad fanden, du har låst alting? Selvfølgelig har du en låst alting. Hvordan er det meningen, at jeg skal kunne dræbe mig selv, hvis det er, du gør det her mod mig, far? Det ved jeg da ikke, søn. Bare skrald i det mindste. Nu mister jeg liv ufattelig langsomt. Ja. Nej, seriøst. Hvad for nogle muligheder har jeg tilbage? Ja, se. Why? Jeg får fjernsyn over hovedet! Har du fået fjernsyn over? Hvis det var, jeg kunne ske forkert, så er jeg rimelig sikker på, at det er mig, der skal prøve at dræbe mig selv, og ikke omvendt. Men ved du hvad, Sønneke, nu kan du komme og hjælpe mig. Nej, jeg gider ikke. Du kommer og hjælpe mig med at rydde op. På TV'et. Vi kan starte med at tage TV'et op, så. Kunne du gerne hjælpe mig med TV'et? Nej, far, det må du godt selv. Ved du, det nytter ikke noget, at det er hver eneste gang, at du ikke kan finde ud af at opføre dig ordentligt, da jeg er nødt til at prøve at fikse det. Hey, hvordan har du det lige nu, din... Jeg har det okay. Hvordan the fuck? Nej, er det Kina til? Måske, far, mand. Hey, far, nu har du et problem, fordi du kan ikke komme ind til mig. Nej, far. Oh. Far, gå ikke, far. Så ligger! Nej, far. Ja, far, du kan ikke stoppe mig nu. Jeg dør. Farvel. Nej! Jeg kunne godt lide, fordi jeg havde nemlig fået øje på den der baby key der. Jeg var sådan lidt, hvad fanden er det en tag, den skal bruges til? Og så var det, der slog mig. Den bliver sgu da brugt til at åbne ting, når det er lige blevet låst. Og imens du er i fuld gang med at være sådan helt, jeg kom til at vælge fladskærmstæppet, så er jeg bare på den her mission, der hedder Lasse skynder sig at finde baby key, sådan så der, han kan æde nogle batterier. Det skal vi stupe. Jeg elsker din reaktion, når du kan høre, at da jeg æder batterier, du er sådan helt, det er da ikke meningen, du kan gøre det. Mine damer og herrer, babyen vinder. Læs P. Vestergaard, du er en dårlig far, mand Robin. Men det er okay, fordi du har pænt hår. Kan du ikke lige bukke dig ned? Og så er der en skraldespand midt det hele. Hvor er du grim. Mine damer og herrer, Kajkage Simulator er vi færdige med nu. Tusind tak til Robin som Ritter, fordi at de gad at spille det her med mig. I kan også godt finde videoer inde på Robin Kaja, hvor der vi også har spillet noget Kajkage Simulator derinde. Ja. Yeah. Husk at kommentere, at Robin han har pænt hår. På den her video her, der må jeg også gerne kommentere, hvem tror I, der er den bedste daddy imellem mig og Robin? Tror I, Robin er den bedste farmand? Eller tror I, at... Jeg er den bedste farmand. Det må jeg rigtig gerne kommentere. Jeg tror, jeg Lasse... Hvad? Går du væk? Møgung. Ja. Robin har pænt hår. Husk også at kommentere det. Husk også at like denne video her, hvis du gerne vil se flere Kajkage Simulator videoer sammen med Robin og som Rita. Jeg synes i hvert fald, det er pisseskægt. Husk at gå ind på deres kanal og se ikke Robin Sammens kanal. Robin Kaja kanalen. Det er måske lige det, jeg nævnte. Ja, meget god grund. Husk at gå derind og se det. Husk at klikke og abonnere, hvis du gerne vil have notifikation. Næste gang, der er skrald over det der hele. Der roterer skrald. Og ved du hvad, med det sagt, så stopper jeg bare videoen her. Tak fordi du var i gad at kigge med, og på.
Boy Daddy. Boy Boy Sønneke. Boy Boy. Farvel sammen. Die. I denne gang vil jeg anbefale dig, at du skal holde dig væk fra de der pellets der. Du er en jerk-age-trasserne. Og så giver hun mig bare det kus med smil i den. Hvad fanden? Er I savnet i dag? Jeg snakker